Men ved du, hvor mange afrikanere, jeg har set gå ud af solcenter de her dage? Og de er allerede black, men de er i solcenter. Det er meget, meget crazy. Altså sådan er nu ikke for at hænge nogen ud, ikke? Men det er meget crazy, hvis du er sort, og du går i solariet. Hvis jeg ser dig på vej ind i solariet, ikke? Nu har jeg taget nogle gange i solariet. Hvis jeg går ind i solariet og ser en sort mand komme ud, så er jeg sådan der, du har fandme været... Skal jeg køre den videre? Ja, bare køre den videre, køre den videre. Så har du fandme været langt den. Ja, det er rigtigt. Folk, der absolut skal holde deres kæft. What good, Baba Lam? Baba Lam. Baby, løvende har bebe. Velkommen til endnu en banger i dag. Så har vi noget af det. Altså, vi har godt afsnit til jer, mand. Vi har haft en rigtig, rigtig god uge. Seneste uge, og ugen før det også. Hvad mener du, god uge, bro? Ja, det er banger uge, hvad mener jeg, mand? Jeg har ikke haft nogen god uge, men bare fortsæt. Har du ikke haft det godt? Det har jeg ikke. Jeg har det ikke godt, bro. Altså, jeg har også en god uge. Har du det? Jeg tog mit første skridt den her uge. Stilet. Ligesom en baby. Men så snakker vi skridt, hvor du støtter, eller skridt, som du træder på den med fuld vægt? Ja, altså, I har jo set mig gå rundt i studio i dag. Ja. Så hvad snakker du om? Men hallo, han går ikke, hvor han putter fuld vægt, eller fuld force. Ja, så, altså, jeg har været, den 5. oktober, så brækkede jeg min ankel. Og så siden da har jeg gået med krykker eller haft skinne på. Og ja, den her uge var første gang, hvor jeg kunne faktisk støtte på det og gå og tage min første skridt, uden at være bange for, at der var noget galt med det. Eller der er noget, der blev skrevet væk eller sådan noget. Men det er første uge, hvor jeg kan gå nu. Jeg føler mig som en ny baby, der er klar til at møde verden. Nej, altså, du går som en New York gangster, forstår du det der? Du ligner en for Crips. Ja, basically, ja, til dem, der ikke ved, jeg halter som en... Jeg har sagt det her til AK lige siden, bro. Minor setbacks, major comebacks, bro. Forstår du? Første gang, du sagde det der, jeg var mindblown. Det var fucking sindssygt cool. Det er også rigtigt jo, fordi når du først har... Når han har trænet den op igen, den bliver stærkere nogensinde. Ja, det er rigtigt. Hvad du mener? Ja. Men hvad du sagde, du havde en dårlig uge? Bro, men I ved godt, hvad der skete, bro. Jeg sendte det til jer i gruppen. Basically, yeah. Folkens, en lille kontekst her. Hvad skete der? BK, han susede igennem motorvejen, ikke? Og forstå mig ret, der kommer en storytime på TikTok, den er sikkert allerede ude før det her podcast, men bare lige så I forstår, ikke? Jeg kører på motorvejen, og så kommer der en lastbil, bro, og jeg skal til at køre ind, samflytning, forstår du? Og jeg er foran bilen, eller den her lastbil. Så jeg kigger på ham, og han giver mig ligesom tegn, bare kør. Så kører jeg. Men mens jeg kører, så gasser han også op. Så tænker jeg, bror man, er det mig eller dig? Og vi ved godt, den der regel med sammenflætning, ham der er foran, det er ham, der skal køre ind. Forstår du? Lastbilen skal enten skifte vognbane, eller bare lige bakke. Yeah. Men jeg er long story short, bro. Så lige så snart jeg er ved at flætte ind, så kommer han bare ind foran og ridser hele bilen, bro. Og jeg tror, jeg skulle dø den dag. Jeg kan ikke lyve. Det er ikke totalt... Nej, det er bare ridset, eller? Bare ridset, men fuldstændig. Han tog min blinklys med hjem, bro. Har du fikset noget med forsikring? Nej, ikke nu. Altså, jeg ringede til min forsikrer, og de sagde, altså, nu har du valgt det billigste, vi kan tilbyde. Forstår du? Det er altid sådan der. Fordi ved du, hvad det er? Du forventer ikke, at du kommer ud endnu. Præcis, du forventer bro. Ikke, at du kommer til at... Du er altid sådan, ved du hvad, jeg har den. Jeg kommer aldrig til at nogensinde skade min bil. Jeg kommer aldrig til at komme til skade. Endnu. Det er det samme med mig nu. Jeg ved ikke, om jeg har forsikring på, at jeg kommer til skade. Nu har jeg ikke været på arbejde i en måned. Jeg havde ikke forsikring på noget som helst, fordi du forventer ikke. Du går ikke rundt med den der frygt om at prøve at høre. Jeg kommer til at... Hvad hvis det er, jeg bliver skadet? Nej, også vi er mænd, men vi... nej, men jeg vil ikke sige, det er en frygt. Det er bare, vi har sådan lidt af et storhedsvarmel. Nej, jeg har styr på det. Ja. Der sker det ikke noget. Jeg kan godt finde ud af at passe på min bil. Ja, nu har din bil fået en fade på den højre side. Men jeg tager den bare til mig. Fade på den højre side. Jeg må betale det, der skal betales. Sådan men, er det. Men det er ikke bare skaden og pengene, der er irriterende. Det er også det der med, at du skal køre på gaden, og så skal folk se dig. Folk, jeg får de sygeste blikke, når jeg kører forbi. Og se, ikke, jeg glemte at nævne det. Ham, der gjorde det, jeg nåede ikke at få hans nummerplade. Så der er en eller anden, der kører rundt og bare har ødelagt min bil, uden at jeg kan gøre noget ved det. Så basically, du har sådan der, folk, du kører forbi folk, og så er de sådan der, hvad er det for en fartstriber, der er ude på den der? Ja, præcis. Det er totalt. Nå, fordi en ting med mig, jeg forstår dig. Jeg forstår dig til alle dem, der ikke ved, jeg crasher også min bil den anden dag. Hvad? Ja, men du har set det jo. Men i hvad? Det der er på din dør? Ja. Det er længe siden, du men du ved. Det er jo stadig inden for... Nå, ja. Jeg har stadig ikke fikset det. Men jeg var rigtig sur efter en fodboldkamp, hvor det var, vi havde lavet 1-1.
Og så har jeg ikke orienteret mig ordentligt, så var det skur, et helt blåt skur. Og dagen, og så himlen, jeg siger himlen ikke, den var blå, altså helt blå, der var ikke en eneste sky. Så jeg troede, det der skur var himlen. Okay, bro, hvordan? Bro, altså, jeg har aldrig hørt noget så dumt. Hvordan kan du tro, at skur er himlen af? Akko, bro. Det er voldeligt, det der, jeg bliver bare vejlet, men... Bro, du gør, at himlen er oppen på. Ja, men bro. Skuren er hernede, ikke? Jeg siger til jer, jeg var vred. Jeg har min fætter, han er gammel snakke om et eller andet, en eller anden sang. Jeg ved ikke, hvad i baggrunden. Jeg siger, hold lige din kæft, mand. Ja. Jeg kan bare køre. Jeg vil gerne ud af den parkering, og parkeringen var helt smalt. Så kører jeg, bang. Jeg hører bare... Det lød dyrt, da. Ja, det gjorde det. Og så kigger jeg... Alle mulige af for mit hold, de råber bare... Nej, så... inden da folk ser det, det er endnu mere flot. Det var rigtig, rigtig pinligt. Jeg skal ikke løbe. Det var rigtig, rigtig pinligt. Ja. Så ringer jeg til min far og fik en signer. Ja, selvfølgelig. Han skulle lige give dig en life lesson oveni, ikke? Ja, ja, basically. Vi elsker vores fædre, dog. Ja, men så basically, så vi har det samme. Jeg har sådan bare, jeg har mere en, du ved, ikke en fartstrip, måske sådan en eksplosion. Bro, bro, mit venstre lys hænger, bro. Forstår du? Det hænger, det går ikke, men det hænger. Det dingler bare. Det dingler, bro. Ej, man. Oh. Så, ja, whatever. Ja, det er, hvad det er. Men skal vi måske komme lige over til det emne, som vi har tænkt os at snakke om? Ja, så basically, i dag skal vi snakke om vinter nu, hvor dagene er blevet lidt kortere, og det bliver koldere, og det bare bliver værre og værre og værre. Og solen ikke er her, bror, mand. Vi mangler vitamin D. Ja. Altså. Men det er længere tid, hvor jeg kan være Batman i, så det er altid... Nå ja, du skal jo beskytte byen, ikke? Eller hvad for noget Batman? Nej, jeg er Spider-Man. Hvem redder du? Dig. Du redder ikke mig for noget som helst. Ja, det er også rigtigt. Ja, men basically, vi vil gerne snakke om vinterdepression, og om der så overhovedet er noget, der hedder vinterglæde. Ja, det... Og jeg vil normalt spørge om sådan der, om I kunne lide vinter. Men jeg vil hellere sige, hvordan ser din vinterdag ud, Jorge? Min vinterdag? Ja. Bro, jeg står op. Solen er der ikke. Tænker, okay, hvad fanden er det for noget fisk? Lige til at sige det samme. Han sagde det, jeg skulle sige. Så går jeg på arbejde. Solen er der. Så er jeg indenfor. Mm. Så får jeg fri. Går ud. Solen er der lige. Indtil jeg når hjem, så skal jeg ud igen, så solen er der ikke. Mm. Det, men hvad laver du? Altså, enten er det skole og arbejde, ja. Så det er det, jeg har lavet. Mm. Hvad med dig, BK? Hvordan ser din vinterdag ud? Altså, min vinterdag, jeg går i seng, det er mørkt. Jeg vågner op, det er mørkt. Jeg går på arbejde, det er mørkt. Jeg kommer hjem, det er mørkt. Totalt deprimerende, bro. Forstår du? Og det er sådan, altså folkens, I ved jo godt, at vitamin D sol, det hjælper på humøret. Når der ikke er nogen sol, bro, så er alle... Automatisk dit humør, det daler jo. Du ved godt, så. At det er faktisk, hvis du ikke får den der vitamin C, ikke? Det er solens, der ved vitamin D. Er det vitamin D eller C? Det er D. Okay, ja, men hvis du ikke får vitamin D, ikke? Mm. Især os, som der kommer fra, du ved, afstammer altså fra... Altså os, der har melanin i huden. Ja, sydlige land. Det har en effekt på vores søvn, faktisk. 100%. Det gør faktisk, at du ikke kan... Du har svært ved at sove om natten. Bro, jeg har altid svært ved at sove, om det er sommer, vinter, jeg kan ikke få noget at sove med. Det er rigtig sjovt, du siger det der, fordi, okay, se, det er ikke fordi, jeg ikke siger, at man ikke kan, men ved du, hvor mange afrikanere, jeg har set gå ud af solcenter de her dage? Og de er allerede black, men de er i solcenter. Det er meget, meget crazy. Altså sådan er nu ikke for at hænge nogen ud, ikke? Men det er meget crazy, hvis du er sort, og du går i solariet. Hvis jeg ser dig på vejen i solariet, ikke? Nu har jeg taget nogle gange i solariet. Hvis jeg går ind i solariet og ser en sort mand komme ud, så er jeg sådan der, du har fandme været... Skal jeg køre den videre? Ja, bare køre den videre, køre den videre. Så har du fandme været langt inden. Det er rigtigt. Men det er crazy. Hvorfor går du derind? Bro, jeg tror, de har bare brug for varme, bro. Får man D-vitamin, hvis man er isoleret? Nej. Du får jo farve, jo. Bro, så, det er jo ligesom, hvis jeg har en fade, og tager over til frisøren og siger, så giver man fade. Ja, det er også rigtigt. Det er faktisk rigtigt. Jeg ved, nej. Men giver soleret D-vitamin? Nej, sgu da. Okay. De rører. Og alle sorte, der tager sol, skriv lige, hvorfor I gør det, bro. Altså, Loki, jeg troede, at den gav dig vitamin. Jeg tror bare, lys gav dig vitamin. Nej, det er ikke sådan, det fungerer. Jeg bare arter mig. Ja, men dem af jer, der gør det, skriv det lige i kommentaren, hvorfor I gør det, for jeg kunne godt tænke mig at vide det, faktisk. Men så vi er alle sammen enige her på panelet, at sommer er bedre end vinter. 100%. Hvad gør vinter dårligere end sommer? Bror, kulde! Jeg hader kulde! Jeg hader, når det er koldt, og jeg skal have jakke på, jeg ved ikke hvad. Og når det så ordentligt køber også blæser og regner, fislig af mig. Ikke nok med det. Bro, en jakke kan ødelægge hele dit outfit, bro. Forstår du? Om vinteren, der er ikke noget, der hedder outfit. Det er alligevel mørkt nu for, hvem skal se? Din nye trøje, din nye bukser, din sneaks. De kan ikke se noget. I mit vedkommende, hvis der ikke er lygtepæl, hvad så? Skal jeg smile af mine tænder? Forstår du? Alle sammen, de laver de der jokes, man. Du ved, fordi min næste spørgsmål var faktisk, hvad præfererer I sådan der? Sommer outfit, sommer drip eller vinter drip? Sommer drip any day, bro. Virkelig? Fordi solen står skarpt. Det meste af dagen, som man er kaldt til at se, hvor stilet du ser ud. Om vinteren,
Det er mørkt, bro. Bro, om sommeren. Du tager lige en t-shirt på. Tager lige en skjorte på. Sådan der sommerskjorte. Du ved, kort om skjorte. Jeg føler, sommerdrift for piger er pænere end til drenge. Fordi jeg føler faktisk, at drengene, de shiner lidt mere over i vinteren. Fordi det er selv lidt hårde ud, og du dækker dig lidt mere til. Og jeg synes personligt, at jeg ser mere stilet ud i vinterdrip. Synes I ikke? Altså, bro, du er meget kompakt. Det er meget sådan noget kæmpe, Canada Goose-jak. Forstår I? Nej, men I ved, hvad jeg mener på. I ved, hvad jeg mener. Det er sådan helt lukket ind hele tiden, og så er der nogen, der har skimas på. Fordi det er koldt jo, det er handsker. Ja. Der er ikke noget drip over det der. Ja. Måske du kan godt være lidt stilet, ikke? Man? Men jeg føler godt, jeg kan godt se, hvad du mener. Så måske sådan baggy bukser og en sweatshirt. Ja, jeg synes, det er stilet. Og så en hoodie eller et eller andet. Mm. Jamen, jeg ved ikke. Jeg kan bedre lide sommer, fordi sommer, det er sådan sol, så du kan også have mere farverigt tøj på. Ja, problemet er, hvad hvis du har sådan en crewneck? Jeg har den her på, den her, dem der ikke kan se det sådan, hvad kan man kalde det her? Det er en sweatshirt, bro. En sweatshirt. Jeg vil gerne have haft den her på i sommer, men det kunne jeg ikke, for den er alt for varm her på. Ja. Men se, sådan en der kan du have på, når du skal ud om aftenen, sådan klokken 8, så du kan have en trøje eller jakke på, så skal du bare have den der på. Okay, så glem det. Videre til det næste. Fordi vi snakker om, at sommer er bedre end vinter, ikke? Sommeren er den tid, hvor du går ud og hygger dig med dine venner. Du har det godt. Der er hele tiden travlt. Du ved, at du skal lave noget hver dag. Der er ikke en dag, hvor du går. Der er ikke en dag, hvor du er hjemme. Ja. Men vinter, personligt, der er jeg hjemme hver dag. Hvad laver I med jeres venner om vinteren? Bro, jeg har ikke engang venner til at starte med, bro. Jeg har været real talk. Bro, arbejder. Fitness. Så vil du sige, vinter er din grind season? Ærligt, jeg laver, og det her, det er underligt, ikke? Men jeg laver mere om vinteren end om sommeren. Mm. Sommer fandt jeg mig selv sidde derhjemme meget mere, end jeg gør om vinteren, bro. Virkelig? Hvor fanden sidder du derhjemme bro, om sommeren? Fordi, bro, sommerferie, jeg havde lige arbejdet lidt og sådan noget, enten vi gik ud eller video, ellers var der ikke noget. Så var jeg bare hjemme sådan, og jeg tænkte bare, okay, det var, men hvor skal jeg tage hen? Forstår du? Og alligevel kommer du for sent. Altså, jeg var... Ja, bro, ja, det var ikke helt god. Jeg var engang sammen med jer den her sommer. Jeg var sammen med Waziri. Det var vores anden ven. Men hvem var I sammen med den her sommer? Hvad lavede I den her sommer? Den her sommer? Wow, alt mellem himmel og jord. Og du lavede ikke noget? Jeg grindede den der YouTube-ting, bro. Jeg grindede den. Men, hvorfor... Altså, så vinter, det er bare grind-season hele vejen? Vinter og grind-season. Jeg har det sådan der... Vinteren, det er virkelig der, hvor at... alle sammen fokuserer på sig selv, bro. Og så kommer man ud om sommeren i din, hvordan skal man sige, i nye farver. Alle sammen har været i he, forstår du? Det er det. Men noget jeg ved er, at folk løber tør for ting at lave om vinteren, fordi jeg tror, at tingene er begrænset. Så hvilke aktiviteter tror du, man kan lave om vinteren, som man ikke kan lave om sommeren? Rigtig godt. At stå på skøjter, bro. Ja, der er rigtig mange her for tiden, der står på skøjter, fordi at det er den tid. For eksempel CD2, Tostrup, der hvor meget JG er fra, de har taget skøjte, den der, du ved, frem igen. De tager de frem, når det bliver køligt. Ja. Så er der også mange, der tager biograf og minigolf og sådan noget. CD2, de har mange ting? De har rigtig mange ting, bro. Ja, men der er bare ikke nogen, der tager derhen. Hvorfor? Hvorfor er der ikke nogen, der tager derhen? Altså, bro, du kan ikke stå og skøjte i din velvidende alder, bro. Hvorfor? Det små børn. Selvom du godt ved, det kan du ikke. Så hvis der var i 6. 7. klasse, 4. 6. 7. klasse, det var det shit, bro, man. Ja. Det gik ned der. Er det ligesom Hollywood og sådan noget? Ja, bro. Er det det? Ja, det der alle, du ved, alle fra alle skoler, så fanger der det mødes. Så imens du er gammel skøjt, så fanger du lige en gids på vej. Ja, sådan noget der. Hvis du var heldig nok. Men så nogle af mine shababs, de lærte os godt bare for at se varme ud for en gids. Det ser meget, altså det er jo ikke, det er elegant, det er jo ikke hårdt. Jamen, så står du så og laver den her. Og så skulle du lige, når de stopper op, så laver du lige det der med sne. Hvad tror du, det er, man? Så isen flyver op. Jo, er der ikke en tegnefilm under det der? Det ved jeg sgu da ikke. Ja, jeg føler bare, at jeg har set noget lignende, men hvad tror han, det er, han skal stå og stramme sig op? Bro, der var nogen, der var sindssygt til det. Jeg tænkte, hvordan gør de det? Jeg faldt hele tiden, bro. Det der, han skærer lige isen, så du laver en eller anden... Hvad er det her? Hvad er det, hedder? Det der, du lige kaldte. Det er, når han skraber isen, ja, lige præcis, hvor den lige... Ja, så får du lige noget is i ansigtet. Jeg tror ikke, det hedder noget, bro. Kommer du tit her? Jamen, okay, hvad ser man så frem til om vinteren? Når jeg står op om morgenen... Når du står op om morgenen, Jørgen, du skal bare arbejde. Efter arbejde, hvad ser du frem til? Sov igen, man. Nej, lige sagt, bro, man. Ærligt, når jeg står op om vinteren, ikke? Det eneste, jeg kan tænke på, det er, hvornår kan jeg være i min seng igen? Ærligt. Vinter, jeg ved ikke hvorfor, men jeg hader det. Jeg hader det. Men altså, det giver mig mere tid til at fokusere på de ting, jeg skal lave, men samtidig så er mit humør bare helt nede. Hvad med dig, BK? En mand af disciplin. Føler du ikke, at din disciplin bliver lidt ødelagt i vinteren? Nej, bro. Min disciplin bliver, det er der, jeg er blevet testet mest. Fordi, bro, som jeg sagde før,
Når det er mørkt, bro, du har... Altså, hjernen er jo lavet til, at når det er mørkt, så ligesom der, hvor man skal... Okay, det er tid til at slappe af. Sove. Mm. Det er derfor, vi sover om natten. Mm. Hjernen er lavet til at sove om natten, bro. Så automatisk er du mere træt, bro. Mm. Men hvis du kan komme igennem vinteren med den disciplin, og gøre alle dine ting, for eksempel efter arbejde, du tager stadig ned i fitness, du tager stadig til fodboldtræning. Vi ved godt, fodboldtræning klokken 8, eller klokken 16, 17 tiden, whatever, hvornår I træner, det er pivmørkt. Yeah. Kan du gøre de ting, og så se, hvordan at det bliver hurtigt, eller langsommere og langsommere mørkt, og på vejen i soltiden igen, så er du klar den. Men hvis du skulle give et råd til en derude, som der faktisk mister disciplinen, mig, hvad vil du give et råd? Et realistisk råd. Et realistisk fordi nu du er lidt urealistisk. Du er sådan en actionfigur, som der klarer sig godt hele vejen igennem. Jeg vil bare sige, bro, ærligt ikke. Vinteren ikke, det er en fase. Det er den længste tid, forstår du? Fordi at, jeg vil sige, vinteren starter ikke december, på alt den ikke gør, bro. Vinteren starter, den der skolen starter igen. Ja, præcis. Så lige snart det bliver mørkt. Men bro, hold hovedet koldt, og altid keep yourself occupied. Occupied til det ulkulturelle. Hold dig selv busy, bro. Yeah. Ha' noget at lave. Og få tiden til at gå, fordi lige så snart du kommer igennem vinteren, så er sommeren easy. Du fejrer benen over den der, årstid. Så bare lige hold dig selv beskæftiget med noget. Vær seriøs, bro. Fordi det er her, du tester om de ting, du gerne vil, om du er en person, er den store person, forstår du? Har I lagt mærke til noget, siden vi var små? Så har vinteren ændret sig rigtig meget, faktisk. Da vi var små, så var der sne. Der var mindst 1 meters høj sne. Nu er der ikke sne. Okay, jamen, det er som AK siger. Hvornår har I nogensinde sidst... Hvornår har I nogensinde... jeg kogte det, Man lavede... Remix! Min tung, den lavede breakdance. Men anyway, bro, det jeg skulle sige. Hvornår har I nogensinde sidst set en hvid jul, bro? Forstår du? Det er jul. Sådan rigtig jul, men det sneer ikke. Og hvis det sneer, så sneer det lige måske slutningen ved februar. Ja. Eller sådan noget. Forstår du? Havde vi ikke en lige der ved 2021, så havde vi lidt sne. Jeg følte, vi havde lidt sne. Sidst jeg sådan rigtig husker sne, det var i folkeskolen. Jamen, bro, det er tilbage før. Det er sidste årti. Sidste årti. Før 2011, bro. Jeg mener det, bro. Der har ikke været en hvid jul. Ærligt, folkens. Nej, skru lige ned i kommentarerne. Hvornår var det sidste en hvid jul, bro? Det er længe siden. Det er rigtig længe siden. Altså, jeg tror, det er 8. 7. klasse, der kan jo huske, der var der sne. Hvornår gik du 8. 7. klasse? I hvert fald ikke før 2011. Det gjorde du ikke, men måske 2013. Hej, hvordan kan jeg gå i 8. klasse i 2013, bror, mand? Unge tror det her. Jeg er et år yngre end dig, mand. 2004. Nej, du er ikke et år yngre end mig. Jo. Du er et halvt år yngre end mig. Du er 22, jeg er 21. Eller jeg følger 22 her. Men jeg er ældre end jer alle sammen, for jeg er 34. Ja, han er 36 herovre. Ja, men. Så super. Jeg er bare 3 aldre. Men så 2015. Ja, 15. Er det der, du så sidst? Du sidst sne? Ja, 100%, fordi jeg kan huske, folk blev zigget den vinter. Altså vasker og snibboldskampe og jeg ved ikke hvad. Nå, ja, sneen skal nok falde. Den falder bare lidt, eller så falder den ved slutningen af vinter. Men når han snakker hvid jul. Hvid jul. Nå! Ja, bror. Du er helt vildt. Jeg bare tænker bare på vinter generelt. Åh, har hvide jul. Jeg ved det ikke, man. Men jeg kan heller ikke rigtig huske en december måned som julemåned. Fordi jeg holder ikke jul, jo. Ja, det var det. Ja. Men hvad hedder det er bare ærgerligt, fordi de børn, der vokser op nu, de har ikke oplevet den vinter, som vi oplevede. Det er når du kigger ud til... Gik ud i frikvarteret, du skulle spille fodbold, men så er der sne, der faldet, og så skulle du have sådan en snebolskamp. Ved bare, der venter dig en vasker, hvis du ikke er hård nok. Mm. Men det er også noget at gøre med klimaet, bro. I kan jo selv se sommeren. Hvordan var den her sommer? Den var helt færdig, jo. Det var knap nok solsken, som en sommer burde være, jo. Så ligesom, det er nogle af de ting, der har gjort det. Det er global opvarmning. Global opvarmning, ja, 100%. Jeg får lidt kniv, når jeg ser de der isbjørne. Ja, det kan jeg findes det der globale opvarmning? Ja, bro. Hvad mener du? Ja, hold lige kæft, mand. Hold lige kæft, hvad mener du? Slap af. Altså, jeg får lidt dårlig samvittighed, når jeg ser det der isbjørn, deres hjem bliver smeltet. Ja, men så husker jeg tilbage, så har jeg en ekstra varm sommer. noget for noget, kan man sige. Ikke? Men selv sommeren er ikke varm, som den burde være, bro. Det regner kun, mand. Er jeg et dårligt menneske, hvis jeg ønsker sådan noget? Nej, du ønsker dig bare for det bedste, men du tænker på... Jeg er selvisk, ikke? Bro, fuck dyr, ærligt. Jo, hvad mener du? Hvor jeg er, bror, mand. Nej. Har du ikke kæledyr? Hej. Har jeg i hvert fald ikke, mand. Hvorfor? Bro, jeg forstår ikke, hvad folk elsker ved dyr. Jeg var hjemme hos min ven i går, ikke? Og han har lige fået en ny hund. Mm. Sådan en lille valp. Den er sød. Ja, ja. Men ligesom, så er der heller ikke mere end det. Jeg gider ikke røre den. Jeg gider ikke kigge på den. Bare fjern den, forstår du? Men jeg har en kat.
Er det sådan, du tænker sådan om min kat? Din kat, hvis jeg ser den, jeg er pisse ligeglad med den. Fedt, ærligt. Så hvis du kommer til at træde på den, så er du sådan... Mm. Nå, nej, så jeg er ikke en dyr mishandler. Jeg går bare ikke op i dyr. Altså, du ved, de rører mig slet ikke. Godt nok, fordi kameramanden må lige være hakket dig. Han er en kat. Så kan man bare se. Fislerer med din kat, man! Hvad med dig, BK? Har du haft dyr før? Altså, bro, jeg har haft... Altså, jeg har haft nogle fugle i min altan, der har lagt æg, bro, man. Det er stilet, jeg har haft det fedt 3 gange. Det er så random, det er så bro, random. Bro, jeg mener det, de har lagt æg 3 gange, og du ved, jeg går ud og kigger til dem, fordi nogle gange, ikke? Fugle, ikke? Altså, sådan en spejlæg, eller? Nej, de lægger æg, og så klikker det ud og bliver faktisk no. Men jeg har fundet ud af, at nogle fugle, bro, de spiser hinandens æg, så jeg er nødt til at jage de andre fugle væk. Så jeg føler, det er en velsignelse, hvis der er nogen, der kommer og lægger æg i din altan, bro. Totalt det der. Ærligt, hvis jeg har set æg i min altan, der bare gået ind i køkkenet med det samme, så klikket på en pande. Ja, bror, men heller ikke sådan der, vel? men for, lige der, da du sagde æg, jeg troede, du mente spejlæg. Altså, æg. Altså, du kan jo godt spise det, hvis du virkelig vil, ikke? Men kan I godt lide spejlæg eller rør æg? Bror, ærligt, det kommer an på, hvilken dag det er, bro. Hvis jeg bare skal spise, så er det bare spejlæg. Men hvis jeg skal spise det med brød, sådan der, så lører det rør æg. Jeg synes, spejlæg slet ikke smager godt, og i forhold til rør æg. Jamen, det er det der gule i midten. Rør ikke smager rigtig godt. Bro, I skal bare lære at krydre det oveni. Det der salt og peber, det er ikke nok, bror, man. Fyr noget chili i og en eller anden chili, anden det, kolde det er en god, ja. Det er en godt shout, ja. Altså. Men faktisk, glem lige det der. Jeg vil gerne lige snakke om noget. Fordi I ved, at mig godt lide outfits. Hvad er jeres vinteroutfit? Jolke, kom med dit vinteroutfit. Det er jeans, en t-shirt og en hoodie over t-shirt. Jeans, en hoodie? Hvad? Jeans, t-shirt og så en hoodie over. Men hvordan ser den der hoodie ud? Er der farve på? Bro, det er den ene dag, den er rød, den anden dag, den er sort, den anden dag, den er grå. Altså, det er... Altså, mit vinteroutfit, det er mega basic. Altså, ja. Men jeg er ikke en person, der går særlig meget op i tøj, sådan, du ved, i forhold til... Ja, det kan vi godt se. Det kommer dig. Nej, AK. Hvad snakker du for alle, man? Nej, AK, hvad med dig, bro? Lad os høre dig. Mig? Ja. Altså, mig, jeg kan godt lide rock mit BLS-outfit, forstår du? Mm. Så, det er for kvindeafdeling, det er rigtigt. Oh, violation, bro. Du kan ikke sige noget med kvindeafdelingen til mig, men mine ben er 20 meter lige, lange. Prøv at din bukser, ikke? De har en blå farve, og din t-shirt har en anden blå farve. Prøv at lade det lige matche eller sådan noget. Hvorfor? Fordi det skal matche, bror. Color coordination. Prøv at, hvorfor har din cap pels? Min cap har pels? Den er ikke pels, bror. Jo, det har den faktisk. Ja. Det er en stilet cap. Der er stilet. Du spurgte, om du må få en. Nej, det har jeg aldrig. Jo, du har en i bilen. Jeg har en i bilen til dig. Jamen, det er min. Der er to mere. Nej, du tilbød mig en og sagde ja. Ja. Tak. Så du har sagt ja til noget, du lige har disset. Ja. Så du var en Adam. Nej, jeg vil bare trække dig ned. hvad med dig, BK? Altså, jeg har lagt mærke til mig selv. Nu går jeg meget sort, men om sommeren, nej, om vinteren går jeg ekstra meget sort, bro. For det er bare sådan... Du ved, jeg har ikke så meget overskud til at ligesom skal stå og snakke med folk. Det er ikke, fordi jeg ikke vil møde... Ej, hvis du kommer ind til mig, jeg skal nok snakke med dig og alt det der, selvfølgelig. Men det er bare ligesom, jeg skal over til A, B, C, D. Jeg skal nå ting om vinteren, forstår du? Mm. Det er der, jeg ligesom arbejder, så jeg er bare sort tøj på. Jeg har rigtig meget sort tøj på om vinteren, jeg ved ikke hvorfor. Biko, han er den type, du ser på gaden med så meget sort tøj på, at når du går... Se, jeg går på fortid, han går modsat mig. Han er på vej mod mig. Så ser jeg ham, så går jeg over vejen, fordi jeg er bange for at gå på den samme vej. jeg så også med durag på, bro. Jeg kan godt se farlig ud, ærlig. Så du med durag? Ja, selvfølgelig gør det, bro. Ja, det skal du jo. Han skal waves jo. Ja, det er rigtigt. Hvorfor har du egentlig durag på i dag? Fordi at, jeg følte mig lidt... Ugly? I felt cute, bro. Fight the lead later. Ja, præcis. Sådan noget der. Jeg ved det ikke, bro. Jeg tænkte bare, altså nogle gange, så har jeg mit hår, så har jeg cap. Det hvordan man vågner op. Godt. Det får mig videre til det næste. Ved du hvorfor? Han føler sig cute, fordi han gerne vil finde love, winter love. Hell no. Han vil gerne finde jeg noget. Jeg ved, hvad der kommer nu, man. Er der ingen af jer, der har noget winter love til mig? Bro, I'm starving! I'm starving, bror, ærligt. Men er vinteren ikke... Coughing season. Jo. Er det ikke the season of love? Jamen, jeg føler, vinter, det er det der... Du ved, så er det der, man tænker, jeg skal bare lige have en, holde vinteren ud med, og så snart solen kommer, bang! Så skal man ud igen, og så på, du ved, at finde alle der, jeg ved ikke hvad. Altså, jeg er ikke sådan der. Er du hot boy i sommer? Nej. Nej. Jeg er bare... Ugly.
Okay, så du vil lege? Nej, jeg er sjov, eller sjov. Nej, men han... Han instigerer. Han ødelægger mig nu. Han ødelægger mig nu. Men Venni, føler I, at sådan der, føler I, I mangler noget i vinteren, ligesom en partner eller sådan noget? Ja, vær ærlig, bro, vær ærlig. Jeg føler, vinteren er the season of loneliness. Fordi som du selv siger, det er grind season for mig også. Mm. Det er der, hvor jeg føler, jeg tester mig selv og min disciplin allermest, fordi det er den sæson, som jeg hvert år ender med at ødelægge min døgnrytme med. Fordi jeg ved ikke, altså en ting, som jeg har døjet rigtig meget med gennem mine teenagerår og op til nu, er det der med min søvn. Jeg har haft rigtig mange problemer med min søvn. Og det har altid gået rigtig ned og bark, især ved vinter, fordi at... Hvorfor griner du? Han griner! Jeg har det på præcis samme måde. Især ved vinter, så har den, blevet ødelagt hver evig eneste gang. Og jeg tror, at det har noget... Jeg ved ikke, om det har noget at gøre med det der vitaminer, eller om du, fordi du bevæger dig meget mindre, eller... Jeg ved ikke, hvad det er, der har forårsaget det. Jeg vil men sige... Men det er et ryg på måske rytme i din hverdag. Og så overrasker mig bare, at Beko han siger, at det er den sæson, hvor han faktisk er bedst. Ja, 100%. Bro, det er fordi, alle sammen er indpakket, bro. Du ser, okay, I kan jo se, hvis vi tager på strået, det her det er faktisk et godt eksempel. Ikke for at gå tilbage til, hvad vi snakker om, men bare lige så folk har en bred forståelse. Når jeg laver video om sommeren, der er så mange, der gerne vil være med. Om vinteren, folk har ikke tid. Ingen orker. Mm. Forstår du? Så det er jo bare det, at folk fokuserer bare mere på sig selv om vinteren. Yeah. Det er en hård tid, folk skal igennem. Ja, det er rigtigt. Men jeg tror også bare, det der med, at for eksempel nogle gange så har jeg sådan der, når jeg er derhjemme, og jeg tænker, okay, lad os tage ud, lad os lave et eller andet, så tænker jeg, det er koldt. Det er også koldt. Allerede der, du tænker, jeg gider ikke være ude. Men som person derude, hvad gør man for at gøre vinteren så let som muligt? Fordi vi kan jo ikke bare gå hele vores liv, og så hver gang, der kommer vinter, så ved vi, okay, det hell is coming-agtigt. Ærligt ikke? Ved du, hvad du gør? Du planlægger din vinter, bro. Mm. Sig, okay, den her vinter, hvad skal jeg opnå? Hvis du træner, hvor stærk skal du blive? Mm. Ha' noget at se frem til, bro. Fordi det er mørke dage, jo. Dagene, ærligt, vinteren ikke? Jeg føler, at alle dage er næsten det samme, fordi det er det samme, bro. Det er lige, matter of fact, det bliver kun koldere. Mens vi progresser mod det koldere. Nu vi er i november, vi har ikke... Bro, I har ikke set en skid endnu, det er kun koldere. Yeah. Så have en plan for, ligesom, i slutningen af vinteren, hvad har jeg opnået her? Yeah. Så du holder dig selv occupied. That's it, bro. Literally. Så hvis du skulle sætte det op i tre ord, ord, som du vil give til folk. Tre ord råd, som du vil give til folk, om hvordan de skulle forbedre deres vinter, eller redskaber, de kan bruge til at forbedre deres vinter. Hvad vil du så sige? Keep yourself occupied, bro. Banger. That's it. Og occupy, det ved I. Bro, hold dig selv. Gør dig selv. Bro, du skal bare have travlt, forstår du? Ja. En plan. Det er rigtigt, men hvor... Altså, det overrasker mig bare, fordi det svarede på rigtig mange ting af mine problemer, fordi hverken jeg har for eksempel problemer, eller du er lidt, du ved... Dit hoved bare ikke er der, så er det altid bare det der med sådan... Okay, distrahere dig selv. Ja. Hvorfor kan vi ikke bare slappe af? Hvorfor kan man ikke bare slappe af? Hvorfor er det, vi skal hele tiden... Os mænd i hvert fald, især os mænd. Vi skal altid i gang med et eller andet. For at deal med dine problemer, med dine følelser, med hvad end du er gang i. Så tager jeg fitness på mig. Ja, fitness, præcis. Ja. Du skal altid occupy dig selv med et eller andet. Hvorfor er det vi sådan? Kvinder er anderledes, de kan bare slappe af. Men det synes jeg ikke er det bedste at gøre altid. Fordi lad os sige, du har et problem, og du holder det inden. Nu kan du være alt mellem himmel og jord, men altså, lad os sige, du holder det problem inden i, ikke bare en vinter, men du ved, et helt år, måske to, måske tre. Så lige på et eller andet tidspunkt kommer det jo til at komme ud på eller det kommer til at komme ud til udtryk på en eller anden måde. Måske i dine handlinger, måske den måde eller den karriere du vælger, hvad end det er, det kommer til at have en eller anden effekt på dig. Så hvis du bare lader det holde inde og du ved fokusere på noget andet, så er det altså det er noget det dummeste du kan gøre, synes jeg i hvert fald. Det løber lidt i at vi ikke snakker om vores følelser, bro. Forstår du? Ja, fordi jeg har nogle veninder, eller jeg har ikke veninder som sådan, men kendskaber, ikke? Men ja, de siger altid, at de græder et par gange om ugen, bro. Og ligesom kommer ud og snakker om deres ting. Så hvis du har et rigtig tung bryst, og du ikke snakker om tingene, og du så sidder derhjemme og ikke laver noget, så kommer du til at tænke på de ting, og så bliver du skør, bro. Så derfor vi holder os i gang. Yeah. Men hvorfor kan du som mand ikke bare sidde og slappe af en jacuzzi og slappe af og få din hjerne væk derfra? Det kan du også godt, men ikke for meget af gangen, bro. For så bliver vi dårlige, og vi er lavet til, at vi skal arbejde. Og vi skal knokle, forstår du? Altså, jeg er enig med dig i forhold til det, du siger med, at man skal holde sig selv occupied, men dog stadigvæk, hvis du bare løber væk fra dine problemer,
og prøver at holde dig selv i gang, eller distrahere dig selv med noget andet, så vil de problemer altid være der. Det er jo ikke noget, der bare forsvinder. Men bro, kommer an på, hvad det er selvfølgelig, yeah. Men hvis, jo især hvis det er en indre krig, hvis der er et eller andet, man kan sige, galt med dig i forhold til dit temperament, eller der er noget, der sker, eller især hvis det er noget, du kan gøre noget ved, så er jeg enig. Yeah. Så skal du bare holde dig selv distraheret, fordi det er alligevel ikke noget, du kan gøre noget ved. Men hvis du personligt selv godt kan takle det, så enten takle problemerne, så er det ikke, man kan sige, noget, der bobler ind i dig og bliver, man kan sige, værre senere hen. Men man skal stadig holde sig selv i... Altså, selvom du har et problem, du kan ikke bare sidde derhjemme og sidde og pille navl ind til problemet. Men det kommer også meget an på, hvad problemet er, fordi når vi siger problem, så er det meget abstrakt. Et problem kan være depression så. Men nu snakker vi om vinterdepression, ikke? Ja, og vinterdepression, det kan være... Altså, de fleste, de på det tidspunkt, de slår op, fordi folk begynder at have travlt, og de begynder lige pludselig at have deres mål, og så begynder man at forlade hinanden. Så vinterdepression, hvordan takler jeg det? Skal jeg takle det ved at hele tiden have travlt? Eller kan jeg godt takle det bare ved at slappe af? Du kan, altså, jeg vil sige, du kan godt takle med at slappe af sammen med dine venner, de rigtige mennesker. For eksempel her den anden dag, jeg har haft en virkelig lang dag, arbejde, skole, så kommer jeg hjem for at spise noget, så snakker jeg med mine venner, skal vi lave noget? Så jeg kom, lad os tage ud og spille paddeltennis. Gik ud og spille paddeltennis i 2 timer. Mm. Pissehyggeligt. Yeah. Det er lige det der afstresser dig for den der dag, det er, ikke? Lige præcis. Yeah, okay. For dig så er det noget andet. Så det her, mit spørgsmål er, til jer seere og til jer lyttere, nu vil vi gerne have jer ind over det, og vi laver en meningsmål nu, der kommer op, hvor I skal svare på, hvem I føler, I hælder lidt mere mest til. Er det BK, eller er det JG? BK's metode var at gå ud og arbejde og faktisk være produktiv, hvor JG's er lidt mere afslappende og være sammen med vennerne og hygge sig lidt mere. Hvad virker for dig? Hvad føler du er det rigtige svar for dig? Det får du lov til at svare på nu. Åh, ja, men jeg får mig bare til at lyde som en eller anden dumme person. jeg faktisk redigerer lidt på min. Det er ikke ens betydende med, at du skal tvinge dig selv til at arbejde. Yeah. Bare lige have noget at lave, bro. Fodbold, jeg er også enig med dig langt hen ad vejen. Jeg siger bare, at det er også vigtigt, at man kan sige, koble sig selv af. Ja, 100%. Fordi hvis, slappe af. Ja, ja. Ja, fordi hvis du ikke er i stand til at kunne slappe af, så er der ikke nogen, der gider være sammen med, dig. Men mens de svarer, så tænker jeg, at vi tager den lidt videre. Og i takt med, at folk bliver lidt mere ked af det, og rytmerne ændrer sig, så begynder ens musikpræference også at ændre sig op vinteren. Fordi om sommeren plejer man jo at hælde til det lidt mere, du ved, festlig musik og sommertemasange. Men hvad med jer, dreng? BK, hvad lytter du til om vinteren? Ærligt ikke, om vinteren ikke, der lytter jeg til noget mere stille og roligt, bro. For eksempel, hver gang jeg ser dig, er der... Kender I den der? Den det er Gilly. Pelliglosa, bro. Hver gang jeg ser dig, hvad det samme, den er der, du vil sådan, det passer til tiden, forstår du? Hjertet, det banker. Præcis sådan noget. Men, og så er det der for eksempel, Ice Kids sang, Jack og Joe, den føler jeg ikke passer til vinteren. Den vil jeg høre om sommeren, forstår du? Men jeg har det slet ikke sådan der, fordi lige meget, hvornår det er, min musik smager altid det samme, lige meget, hvornår det er på året. Altså, jo, forstår du, hvis jeg er ked af det en dag, så hører jeg måske lidt mere stille musik. Men lad os sige, om morgenen kl. 8 om morgenen, jeg skal ud, og jeg skal i skole. Jeg hører Jack Hadjo. Men jeg skal ikke lyve. Bram, jeg har fanget mig selv i at skrue ned for de der sange, som der gjorde mig glad om sommeren, og gjorde mig glad de siger, andre bro. Du ved, jeg har aldrig nogensinde gjort sådan noget, bro. Det er første vinter, Bram. Det første vinter, bro. Det kan også godt være noget med din ankel at gøre, bro. Det er også ham, der jeg har gået igennem en hård tid, ja. Men jeg har fanget mig selv i, og lige pludselig, du ved, i stedet for at høre noget, du ved, festlig ejerskab, du ved, så hører jeg mere Bryson Tiller. Jeg hører lidt mere Tory Lanez. Jeg hører lidt mere sådan noget, når man står der. Så jeg ved ikke, jeg føler bare, at vinteren er den tid, hvor du lytter lidt mere til de der love-sange. De der... Man er lidt vulnerable, hva'? Ja, jeg ved det ikke. Jeg føler det sådan noget. Fisselig af, man. Eller måske... Det er noget med dig at gøre, fordi bare jeg hører Jake Cardio. Shayo! Ej, faktisk ikke. Jeg vil lige rette mig selv nu, du siger, okay, jeg hører det faktisk også, bro. Men sådan, for eksempel, når jeg føler, jeg har hørt lidt for meget det der stille og roligt, så fyrer jeg lige en 50's på, eller noget Ice Kid, der gør, jeg kan vibe i bilen lidt, forstår du? Men grunden til, at jeg hører sådan noget der musik om morgenen, når jeg er på vej i skole og på vej hjem. Det er bare for at holde mit humør oppe. Ja, præcis. Fordi jeg vil gerne, du ved... Du ved, hvad der venter. Det er det. Fordi hvis jeg hører noget stille musik, så for eksempel, hvis jeg sidder i bussen her, det er lige mens, så er det der, jeg siger til buschef, jeg bare kører, bror. Okay, så endelig svar. Din Spotify-liste. Spotify-playliste. List 3 sange fra den. JG, du starter. 3 gange 5? Eller 5, 5, 5? Nej. Nå.
Skulle jeg ikke nævne tre sange? Jo, jo, jeg blev bare dum af, at du sagde 3x5. Ja. 5x5. Men det er en mega irriterende titel, men sindssygt sang. Ja. Men ja, 5x5. Fra Gilly. Ja. Og så, ja, J. Kajo fra Ejskid. Og så Kulo med Pitbull. Okay. Hvad med dig, IPK? Jeg kan se, at du allerede har taget telefonen frem og klar. Okay, det her ikke. Det er en, der hedder JBEE. Talking Stages, bro. Den er rigtig god, men den er lidt soft, you know. En mand, det er ikke fordi, jeg er en soft guy, men nogle gange bruger man ikke. Ja, whatever. Hår udenpå blød inden i, ja? Ja, sådan noget, bro. Næste sang. Og så har jeg J.K. Joe, My Brother Ice. Og så har jeg, hvad hedder det, 50 Cent, If I Can't. If I Can't. Do it, homie, it can't be done. Så lad mig lade det champagne bottle bop. I'ma take it to the job. Wow, man. Ja, det banger, bror, man. Du hører den i en bil, ikke? Det er dum, det dum. Ja, forstår du? Det er rådigt, det er sang. Det er rådigt, det ryster. De har lige givet nuggets til hinanden. Rigtig cute. Lad os høre dine tre. Okay, de tre sange, jeg har lyttet rigtig meget til den her uge, det er for eksempel Drakes nye release, eller til hans album First Person Shooter, J. Cole. Valid. Den er valid, det ved du, vi lytter til den sammen. Så har jeg lyttet til Telekinesis af Travis Scott. Og så har jeg lyttet til Ingenting at sige. Jeg ved ikke, det er en gammel sang, men den kommer bare tilbage. Jamen, den passer også til vintertid. Ja, præcis. Ingenting at sige. Vi kan ikke synge bare, lad os lade være. Men ja, men så er I enige med mig, at du ved, musikken ændrer sig lidt? 100%. Ja, ja. Der er heller ikke koncerter, som du ser som sådan. Jo, måske er der lige nogen, der holder noget i Vega. I ved Vega, ja, ikke? Men det er primært indendørs. Ja, indendørs, ja. Ja. Så, ja. Men jeg var ude faktisk i dag og spørge på Instagram, hvad folk hader allermest ved Instagram. Hvad folk hader allermest ved vinteren, og hvad de elsker allermest ved vinteren. Og jeg har fået lidt forskellige svar, som jeg tænker, vi skal reagere på. Så jeg tænker, vi starter med, hvad folk... Skal vi starte med, hvad folk elsker allermest? Eller hvad lad os folk... tage det dårligt. Dårligt først, altid. Okay. Der var en, jeg skrev, hvad hedder folk allermest i vinteren? Så var det en, der skrev, at tage fede sko på til outfittet, men så begynder der at regne. Ja! Det var det værste. Det er det værste. Især hvis du har Air Forces helt hvide. Du ved, cocaine Air Forces, som der går op. Det bliver ødelagt. Cocaine, hvad? Cocaine, det er hvide. Altså bare plain, yeah. Plain Air Force. Jeg tror, det er en speciel model, jeg tænker, wow, hvad er det for noget? Ja, men... Hørte det, bro? Jeg har aldrig hørt det. Der er nogen, der kalder det cocaine. Okay, folk også kører navn. Og schufter hvide sko, man. Ja, så er det præcis. Det er basically det, der er, man. Men, og så den næste, der sagde, han sagde, at efter mine fodboldtræninger, så kan jeg ikke bruge mine fingre. Ja, på grund af kulden, nå? Ja, bro, det der, du kunne ikke engang teste til din mor, du kunne ikke skrive til din mor, mor, jeg er på vej hjem nu. Mm. Ja, ja, det der, du, når du prøver at ramme et bogstav, du rammer tre. Eller din kæb, du kan ikke snakke længere. Jeg ved ikke, min kæb, den fryser til is. Kunne du huske, sidste år, da vi skulle lave den der ShopStation-video, fodbold, da vi filmede det der two-touch challenge. Jeg kunne ikke snakke, bror, mand. Min kæb, den var helt lus først. Okay. Så koldt var det. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg skulle begynde at ryste med hovedet og alt muligt. Du skal bare varme helt din kæb. Nej, du har også lavet ud af Vibranium BK. Ja, det tror jeg, det er både different. Næste, han skrev, at gå ud til frikvartererne for at spille bold, men så er der snekamp. det der, når sneen er faldet, og du skal skole, det er luksus. Men det er bare, når de store kommer og ruller en, bro. Men det overrasker mig, at personen skrev det, fordi... Der har ikke været sne i lang tid, som vi selv sagde. Jamen, det. Og så er der en, der skrev, når min tær bliver våde efter en god tur. Det er så klamt. Det er det mest moist. Bro, tag nogle ordentlige sko på. Hvad men mener det, I? Ja, men du... Der bro, nogle gange kan du ikke gøre for det, jo. Ja, bro, hvis du har Timberlanders på. Hvem fanden tager Timberlanders på i vores sætter, bror? Hvorfor kalder I det Timberlanders? Hvad hedder det så? Timberlands. Ja. Hvorfor skal Timberlands? Det er hans skyld. Det er rigtigt. Timberlands, det er rigtigt. Men sådan ordentlig sko, bro, så får du ikke våde tæer, jo. Hvilke sko har du på i dag? Ærligt, jeg har min Jordan... Allerede der, bare lad være med blive ved. Jamen, bro, men du har ikke Timberlands på? Har du overhovedet Timberlands? Jeg har, men jeg prøver dem ikke, bro. Det er sådan noget, man prøver tilbage i tid, forstår du? Selv når det sneer, har jeg min Jordan 4 på. Okay. Jeg skal stadig være stejer, jo. Forstår du? Kom nu, bror. Kunne du så tavle sko på? Jeg ved det godt, men du ved. Går du længder? Det er for dem, der er klar over deres tab, så ikke tude med at tavle sko på. Går du længder for drip? Ærligt ikke, jeg kan ikke lyve på. Ja, man. En lille smule. Okay, har du et eksempel på, hvor du har gået længder for drip? Ja, det har jeg faktisk. Det var en regnværsdag.
Forstår du? Og jeg havde det mest stilede sommeroutfit. En oversized tee. Nej, der er ikke noget. Bare gør. Shorts. Og så flip-flops, bro. Var det vinter? Hvad? Nej, det er sommer, men det regnede. Jeg er dum. Det er dumt, man skal ikke stå og flip-flops på. Det kan du ikke, jo. Så bare vandpytter, hvad jeg bare rundt på. Jeg føler... Har du også gjort det? Der kommer bare sådan. Jeg føler, at tider, hvor jeg har gået over længder, eller gået længder for at drip, det er, når det er, jeg bestiller noget på nettet, og det passer mig ikke, men jeg presser den lige, så jeg ikke skal returnere det. Ja. Det passer mig ikke, så jeg presser den lige, du ved. Ja, men ved du hvad, det er fint nok, at ærmet ikke går hele vejen over til de hånden. Jeg kender det. Det der, det har jeg også prøvet. For eksempel, jeg prøver det tit med bukser, fordi jeg har så lange ben, som jeg har. Ja, ja, ja. Så nogle gange så er jeg nødt til at tage dem lidt længere ned, så ham måske her ved, under min hofte eller ved taljen. Eller længere ned ved min talje. Du kan ikke sige, hvor langt ned, men... eller hvad der er blokeret, men i hvert fald, så jeg er nødt til at tage så langt ned, så bare så det ligner ordentligt bukser på. Faktisk, jeg har mere, hvor jeg går, I kalder det længder for drip. Bro, jeg er langsom til at tage en jakke på, fordi at, som sagt, det ødelægger mit outfit. No. Jeg tager ikke jakke på, indtil at jeg nærmest bliver syg, så tænker jeg, okay, nu har Gud sagt til mig, du er en Adam. Så tager jeg jakke på. Men jakke er også irriterende her på. Hvad? Jeg synes, jakke er irriterende. Det ødelægger outfitet. Det gør det. Ved du, hvornår jakke er irriterende? Det er, når du tager et sted hen, hvor du ikke kan lægge den. For eksempel, når du tager i centeret, så skal du bare gå rundt med din jakke. Men jeg føler, når man har bil, så er det ikke et problem. Eller hvis så skulle du have en stilet jakke, bro. Stilet jakke kan også godt gøre det, så er det fint nok. Ja, stilet, hvis du har en stilet jakke, bro. Pull up, man. Men stadigvæk, jeg føler det sjældent, at du har en jakke, der sådan, man kan sige, apply til dit outfit. Ja, altså sådan, som er en del af dit outfit-agtigt. Ja, ja. Men ja, jeg tænker lige gå tilbage til de spørgsmål, vi tog før. Vi har nu snakket om, vi spurgte så folk, hvad de havde allermest ved vinteren, og nu vi spurgte dem også, hvad de elsker allermest. Ja. Og så skrev den første, hygge med familie. Ja, det kan jeg godt. Føler man er mere sammen med familien? Ja, jeg er faktisk mere nede i stuen. Er du det? Ja, sådan, det er mørkt jo. De sidder der, så sidder vi bare der. Jeg føler, det er omvendt. Om vinteren, så er jeg slet ikke sammen med nogen. Jeg siger til jer, at det er the season of loneliness. Nej, men jeg føler, at... Jeg er meget tit sammen med min familie. Sådan gennem hele så du året. Mærker ikke forskel? Det er ikke sådan, så at jeg føler, det er mere om vinteren. End, jeg føler faktisk, det er mere om sommeren, fordi så mødes jeg med større del af min familie. Så for eksempel dem, der er lidt længere ude end min bare sådan nærmeste familie. Så føler jeg, at det er der, man begynder at begive sig ud og så spise udenfor og sådan noget der. Så jeg føler faktisk lidt omvendt for mig, faktisk. Ja. Den anden, han skrev så, at det er min fødselsdag. Nå, det har jeg også. Ja, du har også fødselsdag i vinteren, ja. Men hvornår har du fødselsdag? Ja, 29. januar. 29. januar, og du har fødselsdag? 30. december. 30. december. Du har en dag før min mor. Stil. Ja. Løg de også for dig, da du var yngre, og sagde, at de havde fyrværkeri for dig? Nej. Ja, det gør det med min mor. så siger de altid til mig, at de har fyrværkeri for din mor. Jeg tror på det. Du tænker hele Danmark. Ja, hele Danmark. Ja, det. Den næste er, maden smager bedre om vinteren. Og det føler jeg faktisk er rigtigt. Hvordan det? Jeg føler, at du appreciater mad mere. Hvordan det? Når du er ude på uden restaurant, den der steak, der er varm, den er lidt varm. Nej, betyder lidt mere for... Jeg ved det ikke. Nej, men jeg tror bare... Det er bare dejligt, det smager bare bedre. Jeg ved det ikke. Jeg føler, det er hyggeligt at tage på restaurant om vinteren, når du sidder indenfor. Sådan stemningen, fordi så er det koldt udenfor. Så stemningen gør maden bedre? Det kan godt være, fordi så er der stearinlys på bordet, det er helt mørkt, og du ved... Der er lys, men det er sådan et sexet lys. Så det er meget med stemning. Ja. Det er meget stemning, der gør viben mig. Jeg føler bare, at jeg spiser meget mere om vinteren, fordi jeg enjoyer det bare mere. Jeg spiser mere om vinteren, det gør jeg, det 100%, bro. Det gør jeg. Men det er fordi, det smager bedre, bror. Nej, det er bare, jeg ved det ikke. Der kan faktisk godt være noget om snakken, fordi når jeg er på ferie, så, og det er varmt, jeg spiser aldrig mad. Præcis, det er det. Og hvis jeg spiser, så er det bare fordi, jeg er sulten. Ikke fordi, jeg nyder det eller noget som helst andet. Føler I spiser det samme hele tiden om vinteren? Ja, bro. Altså, faktisk... Ja, altså, når jeg kommer hjem fra skole, så er det samme, jeg spiser. Altså, der er ikke overskud til, at jeg skal stå og lave det store, bro. Ja, ja, ja. For eksempel, jeg spiser bare nudler med yoghurt. Men når du så er ude og spiser en restaurant... Men det er hvad? Nudler med yoghurt? Ja. Hvad? What? Det hørte jeg ikke engang, det der. Ja, nudler. Nudler. Altså, nudler, bro. Og så yoghurt ovenpå. Hvordan, bro? Du spiser
kinesisk, eller er det japansk? Jeg ved det ikke, bro. Koreansk nudler. Det er yum-yum nudler. Ja. De der yum-yum. Yum-yum. Kårum. Jeg tager en kasserolle, koger dem. Mm. I den lægger jeg den i en tallerken, skål, kald det hvad du vil. Det er helt varmt, dejligt, smager godt. Så tager jeg yoghurt, skruer låget af, natural kløver yoghurt, lægger jeg på og spiser det. Og det smager godt for dig? Det smager 10 ud af 10, bro, man. Selv hvis det smager godt, jeg vil ikke engang spise det, det lyder bare forkert. Det lyder helt underligt. Hvordan kan det lyde forkert? Okay, hvordan har du fundet på det? Det er to ting, der ikke skal sætte sammen. Det er det samme, når du spiser ris, og så lægger yoghurt ovenpå. Nej, det er forskelligt. Hvordan er det forskelligt? Ja, det har jeg heller aldrig gjort, faktisk. Men ris med yoghurt, så skal det være en ris med smag. Der er marineret. Det kan ikke bare være en plain ris. Gør du med plain... Spiser du ris med nu? Nej, altså, når jeg så putter yoghurt på ris, så er det fordi, der er kylling eller et eller andet, eller du ved... Ja, det smager godt. Ja. Men det er ikke det samme, bror mand. Det kan du ikke sige, det du sagde. Lægger yoghurt oven på en ret. Vent, må jeg gerne spørge dig noget? Den der, ja. De der nudler, beholder du vandet i den? Nej, altså... Jeg... Og jeg tror lige... Men jeg koger den så, det bliver tørt. Vendig, bruger du så det der smagpulver? Ja, jeg sgu da. Du lægger... What the... Nej, what? Okay. Smagpulver i, for, okay, i nudlerne? Ja. Det skal du sgu da bruge. Hvorfor er det der så? Nudler, bror mand, det kan du ikke. Bror, jeg siger til alle har sagt det her til mig. Hver gang jeg har sagt, jeg spiser nudler med yoghurt. Nej, det kan du ikke. Det kan man ikke. Det passer ikke sammen. Lad mig sige det sådan her. Prøv det en dag. Vi prøver det en dag. Vi prøver det. Vi sidder sammen alle sammen. Jeg laver nudler for jer. Jeg lægger yoghurt ovenpå. Og skal I smage det. Og vi siger til mig, at smager lort, Tom. Fint, vi laver en YouTube-video med det. 100% frisk. Okay, næste sidste og allersidste, før vi faktisk afslutter, vi skal til afrunden. Men det, der er en, der skrev, mit make-up smelter ikke, og jeg antager, det er en pige. Der er også drenge, der tager make-up, men vi antager, det er en pige den her gang. Mm. Make-up smelter. Bro. Det vidste jeg ikke. Hvordan kan make-up smelte? Men jeg tror bare, det er fordi hun sveder, hun og så sveder. Fordi hun sveder, så løber det ned af hendes ansigt. Make-up, hun siger, make-up smelter. Men personen har sikkert taget skade, så jeg ved det ikke, bro. Hvordan kan man... De mener bare, at de sveder, bro. Fordi at, ja, det er bare sved. Det er egentlig bare det. Det er crazy. Det. For at være ærlig, jeg ved intet om make-up. Det kan godt være, det smelter. Det kan godt være, det altså vaporizer. Hvad fanden det er. Hvor skal vi vide det fra? Det er crazy, synes jeg. Det er crazy. Men jeg har ikke rigtig andet at sige mere, faktisk. Har I noget at sige til vinterdepression? Altså, vi konkluderer, at vil du gerne takle din vinterdepression, så siger Jolgi, at du skal ud og slappe af med dine venner. Beko, han siger... Du kan slet ikke det, jeg sagde. Det var det, du sagde, bro. Jeg sagde arbejde, men samtidig også husk hyggen. Ikke? Men Beko han siger, at du skal være fuld grind season, Ronaldo, ja. Det bedste, du har schema nogensinde. Ja, ja. Ja, lige præcis. Jeg er enig med Beko her, så du er alene. Og folkens, ja, ja. Til alle dem af jer, der er deprimeret, it gets better, okay? Ja. Det er ikke for evigt. Så bare hold tungen lige i munden, kom igennem vinteren, og så sommeren derpå er fantastisk. Til dig, der lytter lige nu, til dig, der ser med lige nu, du skal stay bedøvende. Lad være med at være bange, for det kommer til at være en, du ved... En fast ting, din depression, nej, det er en sky, der forsvinder. Du skal nok få det bedre. Bare husk at apply det der BK. Ikke joggis, du ved. Jeg ved ikke, hvorfor I snakker, fordi I er følelsesmæssigt ustabil forhold til mig. Eller i hvert fald du er. Mig? Ja. Er jeg følelsesmæssigt ustabil? Ja. Hvad mener du? Hvad mener du? Du er følelsesmæssigt ustabil. Hvordan er jeg følelsesmæssigt ustabil? Bro, inden vi filmede i dag, du var okay. I det røde okay, felt. Lad mig fortælle dig en ting her, ikke? Jeg forstår dig godt. Okay, nej, vi afslutter den her, ikke? Vi afslutter den lige efter den her. Det, ikke, se, lad mig fortælle en ting, ikke? Afsnittet slutter lige efter det her, ikke? Der er ikke noget argument, der kommer imod det her. Så, lad mig fortælle en ting, ikke? Jeg læser op alt, hvad der er. Ja, du er meget følelsesmæssigt, hvis du ikke vil have et andet argument. Jeg fortæller en ting. Ved du hvad? Jeg er vred nu. Kig her. Jamen, det beviser bare mit argument. Jeg står for alle de her ting. Hent chip. Yeah. Hent ring lights. Yeah. Hent kamera. Yeah. Sørg for, at kameramændene er informeret om, at de skal filme i dag. Yeah. Sørg for fuldopladte kamera. Sørg for SD-kort. Yeah. Overfør alle filer fra sted til sted. Yeah. Redigér afsnittet. Sørg for at følge op på cutouts. Upload afsnittene. Thumbnails. Planlægning af TikTok-clips. Yeah. Redigér point of view-videoer til os. Yeah. Planlægning af shorts til YouTube. Yeah. Aflevere merch til fans. Yeah. Det er alt det, jeg står for. Og så når det er, at hele dagen går i vasken, selvfølgelig bliver jeg sur. Ja, men først og fremmest, vi skal lave halvdelen af de ting i dag. Du står for meget af det, men det er ikke det, du laver på en dag. Men i dag, der var en ting, det var, at vores kameramand, han var forsinket. Og så gik du bare i det røde felt. Ja, sgu da, fordi først og fremmest, så kameramanden aflyst aftenen før i går. Så det var allerede en aflysning. Ikke? Ja. Og der skulle jeg droppe hele min dag for det, ikke? Hele min plan skulle droppes for det. Og så i dag står jeg op.
ham der derover, han udskyder shoot 3 timer. Tænker, fint, ja, jeg kan sove lidt mere. Fint nok. Der skulle tjene sådan nogle mønt, bro. Fint, det er også fint nok. Vi alle var med på den. Så kommer kameramanden. Han kommer for sent, fordi han skal klippes, han skal have fade. Ja, du ved godt, da jeg henter kameraet fra ham, ikke? Han var halvvejs. Ja, den anden kameramand, han var i bad, da jeg skal over derovre ved ham. Han var nøgen på FaceTime. Men prøv at husk, jeg var der med dig. Ja, jeg så hvordan kan du sige, at først, når jeg går igennem, når der er meget, der skal til, før det er, at jeg kommer i det røde felt. Når tingene bare bliver gjort smurt, så behøver jeg ikke. Oi, boy, skal vi tage det? Okay, til alle jer, der lytter, prøv at høre, lad mig være ligesom mig, vende depression dit der, jeg ved ikke. Vær ligesom PK, vær ligesom Jogi, der occuperer deres hjerne. Husk, at du ikke er alene. Hvis du har brug for at snakke med nogen, så sig til. Skriv til os. Snak til din nærmeste. Lad være med at lade din stolthed komme i vejen for det. Ja. Vær åben omkring det. Ja, en sidste ting. Husk at stay bedøvende. Husk at like, subscribe, hvis du er på YouTube. Husk at rate. Gem afsnittet. Del det til dine venner, hvis du er på Spotify. Og husk også at følge på Spotify. Der er mange af der ikke følger på Spotify. Jeg så på kom nu, mand! Er det så svært? Beko, har du noget at sige til dem? Nej, jeg har sagt det. Jeg sagde det før, men jeg lavede outroen, så fik I jeres lille diskussion der. Ja. Men ja, er det så det? Ja. Husk at spise nudler med yoghurt. Det er top time. Lad være med det, bro. Det er underligt. Peace out! Bedøvende habbebe! Sådan.